før sola har stått opp på Vang Hovedgård i Aalborg. Det er i disse idylliske omgivelsene Bo Westergaard former sine stjerner. Dansken har erobret Hestenorge med knallsterke resultater og ikke minst godt humør. Du har jo ikke sett den dårlige side. Nei, Bo Westergaard er jo egentlig, hvis jeg skal beskrive mig selv, jeg er en livsglad person. Og jeg hvad skal man sige, elsker det, jeg går op i, eller op i det her med hestesport. Jeg brænder 100% for det, og det er vel det, som gør, at man kan drive sådan, som vi gør i hvert fald. Men 31-åringen er kjent som perfektionist i faget, og han liker å gjøre ting på sin egen måte. Det er kanskje litt av hemmeligheten bak hans store fremganger. Her ser jeg sandløypen, som mange sikkert lurer på, hva som er. Men det er sand fra stranden, altså sjøsand, som vi har kørt på her, og som vi rider hestene i. Og det er jo min filosofi er jo at hestene bliver lidt mere stærke og hvad skal man sige muskuløse og er trænet i den sanden her, og du kan tillade dig at træne lidt hårdere. Så mange af hestene går faktisk bare her. Og ser ikke nogen travbane imellem starterne, om det går 4 uger, eller 8 uger, eller 3 måneder. Det er lidt forskelligt, men det er sådan set det her, der bliver lavet V75-sejre her. Så langt har det blitt 20 av dem i 2010. En sterk bidragsyter, det er Peter Jensen, Westergaards langt mindre kjente kompanjong. Sammen er gutta dansk dynamitt. Bo han vil noen gang litt for meg. På for kort tid, og så må jeg jo dæmpe lidt, men jeg tror, vi på det punkt passer rigtig godt sammen, fordi jeg er mere den lidt rolige type, som i Bos øjne vil lidt for lidt, og så tror jeg, det er en god kombination faktisk. Og tospannet er ikke redde for at sætte sig høje mål. Jeg ser jo på løbende fremover, har en del heste, som er klar til at starte, og som er klar til V75, så kan vi vinde en 8-10 løb til året ud her, så er sæsonen reddet. Vi går efter at slå rekorden, og vi har lidt skyts i baghånden, så vi skal nok komme hen over vinteren her for alvor. Det kræver 14 V75-sejre før nytår, men med Bos tempo er det fuldt muligt. Med 100.000 kilometer på landevejen i året bliver en tur til filialen i Mandal kun en liten svipptur for dansken. Natt blir til dag, og supertræneren kan stolt vise frem sitt norske hjem. Nå er jeg kommet til min norske gård, hvor vi har forsøgt at gøre det ligesom som i Danmark, og vi har sejlet op sjøsanden fra Danmark og kørt det ind med lastbiler og ordnet baner ligesom. Det bliver drevet ganske ligt. Det er jo det der hele pointen i det, at vi har de samme muligheder og samme forhold og de samme træningsprincipper. Der er rundt 20 hester her og fordelt på 3 mand. Og det er klart, der er jo lidt mere job med det, når det bliver hård vinter og sådan her, men vi forsøger at gøre det ganske ligt og have de samme muligheder. Og som vindere flest hater dansken at tape. Nok jordens dårligste taber, selvom jeg ikke altid virker sådan. Starter jeg 5 heste, og de er favoritter alle 5, og jeg vinder 2 eller 3 løb, jamen så er problemet med mig, at så er jeg egentlig ikke fornøjet, fordi jeg har jo misset 2 chancer. Lista legges høyt for fremtiden. Bo Westergaard, han skal være med der det skjer. Skal hestene gå nok til å starte på lørdag? Det er der pengene deles ut, og det samme som overgangsløpene. Vi skal prøve å se om vi kan hevde oss litt mer i overgangsløpene, hvor det blir delt en del penge ut. Where I want.